Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiller jeg en obby. I må undskylde, hvis I ikke kunne høre mig så godt i min sidste video med jeg spiller Restaurant Tycoon 2 igen. Der må jeg altså undskylde. Men nu spiller jeg en obby. Okay. Se nu her, hvor godt det gør det. De ting, som jeg synes, jeg selv er perfekt til, det obbies. Men skriv under kommentarerne, hvor mange gange jeg kan. Det så jeg så ikke. Det var hendes skyld. Nemlig hendes skyld. Kan jeg købe mig selv? For Robux. Jeg synes det er meget for at købe sig selv. Kan over. Jeg fanger i den her slot her. Det her, det er ikke godt for mig. Så hvad? Det der kunne være meget tæt på. Så det. Jeg kunne være død der. Okay, så lad os gå videre. Op alle dem her trapper her. Op. Det er meget hårdt det her. Op alle trapperne. Okay, nøgle. Hvad for en skal jeg tage? Det var udmærket. Husk hvad man siger. 3. gang er lykkens gang. Fjerde gang er lykkens gang. Helt altid siger. Det er da et kæmpe nøgle. Den er lige så næsten høj som hende her. Næsten også lige så høj som hende. Nå, sådan. Her. Bare se master skills her. Ja. Nå, men hvad for mig? Den. Hvis I nogensinde vil se mig op igen, så skriv mig i kommentarerne, hvis I gider det. Ellers måske tager jeg en op i selv, hvis det er. Men altid skriv noget under kommentarerne, hvad for spil jeg skal spille som det næste. Det er lige det. Så I ved det. Okay. Hvad er her? Okay. Det var master af til det her. En anden gang har jeg en hardcore deroppe i. Det er meget svært oppe i. Det var udmærket ikke min skyld. Den der sten der, den var alt for glat. Jeg tror den var for glat til at kunne gå på den overhovedet. Lige siden jeg falder ned og dør. Men som sagt igen, I må undskylde, hvis I ikke kunne høre mig så godt i sidste spil jeg lavede med Restaurant Tycoon 2.
Jeg var lidt dårlig til det der menneskerne, der snakkede, eller musikken, der var så høj. Så høj ting jeg heller ikke den var. Men det var den åbenbart. Sådan der er noget, det lige. Vupti. Hvad skal jeg så? Nå, jeg siger nok her. Okay, løb hurtigt, løb hurtigt. Vupti. Her går rigtig hurtigt. Hey, der er 2 andre. Hvor fedt. Nu er jeg sammen med 2 andre. Dem her, klar. Det var da hurtigt, de 2 døde. Hvad tror I? Os 4 kan klare den her. Eller os 4, der taber. Ja, derinde ved broen snart. Skynd jer. Hey, jeg har fundet en bedre idé. Godt. Hvad tror I? Vi kommer til at klare det her sammen? Eller vi ikke kommer til at klare det her sammen? Skriv til under kommentarerne. Checkpoint. Hold da fast, mand. Så sover der bare sådan et stort drag deroppe. Hop. Hold da fast, mand. Klatbriller. Hvad? Det var da i hvert fald gode ting. Hvis det var virkeligheden, så er jeg eller brække, slået måske, men også brække kom på højt her. Nå. Det er min... Nej, han er der. Han kommer nok. Ikke mit problem. Kom så, robot. Men... Skal vente på ham. Jeg kommer lige tilbage igen, når han lige er kommet herhen. Jeg er tilbage igen. Nå. Det er grund af, at jeg lige kom tilbage igen. Det er fordi, jeg tror, han har livet. Men det har han ikke. Nå, jeg kan ikke vente på ham mere. Der må du undskylde, robotfyr. Vi ses i anden. Nej. Hvad siger hun? Nu skal vi se at gå ind i den dræblige drages mund. Hold da fast, mand. Det er en rutsjebane. Der var jeg tæt på at dø. Jeg klarer det her, ja, det kan jeg godt. I dem her glider man da i hvert fald, tror jeg. Nej, jeg tror faktisk, man er glad på. Nå. Ja. Nej. Altså, det kan jeg altid høre. Hey, vil du købe det? Vil du købe det? Vil du købe det? Nej, det gider jeg ikke. Ja, det er jo for også. Nej. Så længe det koster råber, så gider jeg ikke. Hvis det er gratis, så vil jeg da gerne. Nu er det til at hoppe ned. Det fatter jeg ikke. Hvor faldt jeg ud af dragen? Nå, det er da noget af det sted. Dragen er der. Det er fordi han ombræder. Ja, det ved jeg ikke. Nå, jeg skal op ad stigen her. Og så lad os se hvad der er deroppe. Hvis der er noget drabeligt. Hvis der ikke er. Der er mange forskellige.
Okay, den jeg nok synes, der er mest creepy, det er den her. Så indtil videre. Den ser da meget drabelig ud. Okay, de har faktisk så mange forskellige spil. Den, der har lavet det her. Måske skal jeg også prøve at tage stemme ud. Jeg ved i hvert fald, en af spillene har jeg spillet med min ven. Sultanerne har jeg spillet med i en af spillene. Sige, hvis jeg bare konstant sted, så jeg synes, det er et meget stort sted. Døren er så ikke lige så stor som stedet er. Normalt de er så store slot, så store her. Så synes jeg godt nok holde det fast. Så er de jo. Jeg regner ikke med, at slottet vil være så store. Altså selve det her. Når jeg kigger slottet i virkeligheden, der synes jeg, at de har en fin nok højde. Der er dragen med de røde øjne, og med røg, der kommer ud af næsen, munden. Jeg ved det ikke. Nu må jeg da snakke. Er det enden? Jeg klarede det. Okay. Jeg klarede det. Hvor vildt! Nå. Hvad er der her? Hvad er der her? Hvad er der her? Så til her. Hvad gør den her? Men, nej. Det er ikke mere for i dag.